10.000 første, anden og tredje gang solgt for 9.000 kroner til den her. Og vi går videre med katalog nummer 38. Philipsen, nummer 38. Jo. Og nu skal vi se en kande i guldbronze med Bayers Krank og plattysk krumtud fra 1680'erne. Og vi lægger ud med et bud på 3.000 kroner for denne kande. Må jeg få 3.000 af bud? Tak skal det have. 3.5, 4.000, 4.5 er vi oppe på. 5.000 på telefonen. Nogen højere. Første, anden og tredje gang solgt for 5.000 kroner på telefonen. Og næste nummer i kataloget er nummer 39. Philipsen, nummer 39. Ja. Og nu skal vi se et kobberkogekar, dateret 1765. Rimeligvis er dansk tilvirkning. Og vi lægger ud med et bud. Philipsen, kan vi lige få kobberkog? Ja, der har vi det så. Ja, ja, det er jo sjældent, vi ser disse store kobberkogekar. Ja. Ja. Sådan der. Mange tak for det. Og vi lægger ud med et bud. Bemærk venligst de originale blyhåndtag. Og vi lægger ud med et bud på 3.000 kroner. Må jeg få 3.000? Hvem byder 3.000 er budt. Tak skal det have. 3.5. 4.000 er vi oppe på. 4.5. 4.000. 5.000 er budt. Det var flot. 5 og 6.000 er oppe bagfra. 6.000 første, anden og tredje gang solgt for 6.000 kroner til den her. Tak for det. Ja. Yeah. Så kommer vi til katalog nummer 40. Og katalog nummer 40 undskyld, er Philipsen nummer 40. Jo. Ja. Og nu skal vi se et par engelske rokokolysestager i Staffordshire porcelæn. Og jeg vil bede dem bemærke de uhyre fine blomsterdekorationer. Der er ingen fejl, og de er fuldstændig intakte. Jo, og vi lægger ud med et bud på 6.000 kroner for disse stager. Philipsen, vi skal lige have stagerne ind. Ja, der har vi dem så. Må jeg få? Ja, 6.000 er budt. Tak skal det have. 6.5, 7.000, 8.000 har vi et bud på. 8.5 på telefonen, det var flot. 8.5 første. 9.000 får jeg nu at vide. 9.000 første, anden og tredje gang. Solgt for 9.000 kroner til den dame. Nej, undskyld. Philipsen, undskyld. Philipsen, hvad gør de, Philipsen? Philipsen. Nej, nej, pas på, pas på. Jeg må meddele dem, at katalog nummer 40 udgår. Lad det ligge. Lad det ligge. Vi fortsætter, Philipsen. Vi fortsætter. Det næste nummer i kataloget er... Nej. Ja, vi fortsætter med katalog nummer 42, som er et oliemaleri af den hollandske maler Jan Eyck den yngre. Det er et noget specielt motiv. Nej, vil de være venlige at vende dem? Philipsen, vil de være venlige at... Det er katalog nummer 42, maleriet. Undskyld, jeg er af der! Nej, undskyld! Hvis de vil være venlige at stryge katalog nummer 53. Men som sagt, dette oliemaleri, vi nu skal se, er Jan Eyck den yngre, og det er blevet gennemrestaureret i begyndelsen af forrige århundrede. Nej! Philipsen! Pas på! Nej, pas på! Pas på! Nej! Ja, her har vi det så. Tak, Philipsen. Undskyld! Det næste... Lad det ligge. Som sagt, dette vidunderlige maleri er blevet genrestaureret i begyndelsen af forrige århundrede, og vil blive det igen. Vi fortsætter med katalog nummer 47, ja, som er en græsk amfora i lertøj. Stop, undskyld! Vi springer lidt i det.
Katalog nummer 58 er en venetiansk lysekrone i Murano-glas. Ja. Det er tynde fint. Undskyld! Nej! Nummer 61! Nej! Undskyld! Nummer 65! Ja! Nej! Nummer 73! Au, for satan! Nummer 82! Katalog nummer 82? Åh, frøken Brun Rasmussen, vil de være venlige at hente nummer 82 til os? Nå, tak for elskværdigheden. Katalog nummer 82 er en galionsfigur fra skonnerten Mette Marie af Marstal. Et handelsskib, som sejlede i de danske farvande i begyndelsen af 1800-tallet, hvor man... Øjeblik, er alting i orden derude? Jeg kan ikke finde ham. Jeg ved ikke, hvor han er. Vi klarer den. Bare smil. Ja. Og vi lægger ud med et bud på 10.000 kroner, hvor jeg får 10.000 bud. Tak skal det have. 10.000, 11.000. Der bliver 12.000 og 12.500 op bagfra, nogen højere. 15! Hvilket? Og hvad sagde de? 13.000? 15! Og 13.500, 14.000! 20! Og vi har et bud på 15.000, 16.000, 16.500, 17.000! Hvad for noget? 50! 50? Så hold da op, Philip! 50! Vi har et bud på 50.000 kroner, nogen højere. Første, anden og tredje gang solgt for 50.000 kroner til... Nej! Nej, Philip!